side 6. Det her, der skal man bruge 2 indskår. Så lige finde 2 indskår. Så nu de tager de her 2 og udfører sig den her joker. Det er her. Her er 2. Her kommer. Så nu skal jeg tage. Og her. Joker. Der står joker. Nu vil jeg have sådan lidt her. Så tager vi joker her. Blander i min bange. Blander her. Og jeg skal godt sige, at kroppen giver alle blander. Så blander jeg sig her. Så tager jeg og blander igen. Igen. Og igen. Så tager jeg det første kort. Så tager jeg det første kort. Det er joker. Så. Så, nu ligger jokeren her. Så tager jeg det næste kort. Ja, nu her så. Her er kort her. Okay, så kan man. Så sætter vi kortet her. Så slår vi her. Du skal være sådan der, at jokeren den kommer op her. Og kommer fra den der. Så sætter vi 1, 2, 3, slå. Her er jokeren. Ja. Og her er bordet. Lagt mærke til, så det er også sådan, så vi kan godt regne ud af det. Nu kommer forklaringen. Forklaringen er faktisk, at man skal kunne holde kortet øverst. Man tager 2 valgvis, og så 1, der er ikke ens. Man sætter de 2 ens. Et af dem sætter man her bagved, så sætter man den her jokeren, den sætter man lige efter, og så sætter man den her. Så hvad man lige skal blande, fordi så tror publikum måske ikke på det, for så skal man altid lægge de 3 øverste. De 3 øverste værter, de må ikke flyttes. Så vi bare blande. Så vi kan se, så gør jeg sådan her. Så gør jeg sådan her, jeg trækker lidt fra, men jeg laver altid de 3 øverste værter. Så tror jeg, at jeg blander. Så se her. Så tager jeg dobbelt. I tror, jeg tager 1, men jeg tager faktisk dobbelt. Så tror jeg, det er det jokeren. Men der er faktisk en konge her. Så når jeg trækker, og når jeg ligger, så er det faktisk kongen, der ligger her. Så er det der. Og jeg kan komme jokeren, den er her. Det er faktisk noget. Så tager jeg dobbelt igen. Så er der en konge her. Så lægger jeg ned. Så tager jeg jokeren her. Men den har jo ud, så jeg må skjule farven. Så bytter jeg. Nu vender jeg den. Og så er jokeren, den fanger jeg igen. Fokus, fokus. Det var løsningen på den her. Håber I ikke noget af. Men husk, at der er mange flere og billeder. Så sandt. Der er en stemme.